Let's go, Jones. Karl Marr giver dig en ordentlig svingtur lige nu. Giv den gas. Ja, tak. Godt så, Karl Marr. Det skulle du aldrig have sagt. Fuck, hvor er det fedt. Så skal du sige det til Karl Marr nu. Pik ud. Kom med den. Kom med den, Jones. Pik ud. Har du det godt for en skala fra 1 til 13, Jones?